Starter vi med quick guiden. Starter med at gå ind på tippybear.com. Trykker opret. Her der udfylder du dine oplysninger. Jeg laver lige en ekstra konto her. Jeg har en i forvejen. Telefonnummer og fødselsdato er ikke nødvendigt. Opret. Her tilknytter man sin Streamlabs og sin Twitch. Når man har gjort det, så trykker man hjem. Så har du dit donationslink her. Og så er du ellers parat. Hej og velkommen tilbage efter lang tid. Jeg vil allerede starte med at undskylde lidt på forhånd. Videoen her ville vi egentlig først have lavet, når Stream Elements havde givet lov til Tippybear med bruge deres API. Men der er gået lidt længere tid end forventet, så nu har vi så valgt at lave videoen alligevel. Til at starte med vil jeg fortælle lidt om Tippybear, hvorfor vi har lavet det. Vi lavede det egentlig, fordi at det var meget besværligt i starten at bruge alle de her apps, der er ude på markedet. Man kunne bruge Pushbullet, som mange kender, og man kunne bruge IFTTT, som Tippybears start var baseret på. Så låste vi op for Pushbullet bagefter, og det hele var baseret på, at man skulle ud og have fat i de her SIM-kort, hvis det var, man ikke ville have sit eget nummer offentliggjort. Og derudover så skulle man installere nogle Android-simulatorer, som skulle køre for at have det hele til at køre. Det viser så, at alle de her aftaler her med at bruge MobilePay, der skal man egentlig have en erhvervskonto. Det blev vi kontaktet omkring. Og så blev vi anbefalet at lave en rigtig professionel platform omkring tingene. Og det har vi så gjort. Og fordelene ved det er ret mange. Man slipper blandt andet for SIM-kortet, fordi det kommer op ligesom i en webshop. Der kommer et MobilePay-vindue op, der spørger om seerens telefonnummer, så er du fri for at give dit eget telefonnummer ud. Du behøver ikke at downloade diverse forskellige Android-simulatorer for at have alle de her overvågelsesprogrammer kørende. Så overholder man nu også MobilePays betingelser. Det vil sige, at nu er man faktisk under en erhvervsaftale, så det er bare Tippybear, der har den erhvervsaftale, men kører den så for streamerne. Og nu giver man også seerne deres retsmæssige rettighed. Der er noget lovgivning på området omkring, at hvis der er folk, de laver noget pengeoverførsler, så skal seerne have mulighed for at kan lave indsigelser osv. Selvfølgelig også på baggrund af handelsbetingelser. Det havde man heller ikke før. Og nu er det også meget nemmere at sætte op, blandt andet. Jeg registrerede mig selv på 27 sekunder, og så var jeg egentlig klar til at modtage betalinger igennem Tippybear. Og bedst af alt, så hvis man brugte PayPal før, så er der altså penge, og jeg ved ikke, om man kan sige spare, men i hvert fald penge at tjene. Den aftale, jeg var ude at lave på Tippybears vegne, der har vi fået en bedre aftale, som man kan se her. Så bliver der taget noget gebyr, og det vil man aldrig komme udenom. Det er ligesom de her gebyr, der bliver taget for, at de forskellige betalingsinstanser, de kan tage deres kort og tjene penge på og håndtere alt det her dankort og så videre. Og der kan man se her, at PayPal, de tager en vis procent her, og et fast gebyr er beløbet. Og så kan man se, hvor meget streameren modtager, og så sammenlignet med Tippybear, så kan man så se herover, hvor meget man vil modtage, hvis man bruger Tippybear. Så det vil sige, for hver 100 kroner, der har man fortjeneste på 2,75 kroner, hvis man bruger Tippybear. Det vil sige, det får du ud af det mere, end hvis du bruger PayPal. Og så har vi en række kort og ting og sager, vi understøtter. Det er ikke helt opdateret ind endnu. Vi har altså MobilePay, og vi har Visa, og så har vi også Visa Elektron, og så har vi Mastercard og Maestro, og så har vi Google Pay og Apple Pay og American Express og JCB. Det er de betalingsmuligheder, der er nu, og dem ser vi selvfølgelig altid frem til at udvide med diverse forskellige betalingsmetoder, der nu er. Men for at tage den langsomme gennemgang, så går vi op i opret, og så skriver man selv og sit navn ind, og sin e-mail. Så skriver jeg lige 2 her, fordi jeg har allerede en konto. Og det samme med brugernavn. Navnet og de personlige oplysninger i henhold til hvidvaskningsloven vil blive brugt til, at hvis der er nogle ting på ens konto, der bliver flagget, så skal det være muligt for, at myndighederne kan gå ind og se, hvem man er. Og det fungerer egentlig på den måde, at ens konto bliver frosset i henhold til, hvis der er mistænkelige overførsler. Og så bliver pengene frosset, og så kan myndighederne, jeg forestiller mig, politiet og skat og whatever, de kan så gå ind og undersøge de her penge her. Så vidt som jeg har forstået.
Og så har vi fødselsdagsdato, det er ikke nødvendigt, og telefonnummer er heller ikke nødvendigt. Men telefonnummeret, det bruger vi til, at hvis det er, at man har skrevet noget forkert, eller der er en fejl, eller et eller andet, så kan vi kontakte en per telefonnummer. Så får man en pæn besked om, at hey, man har måske skrevet sit kontonummer eller registreringsnummer forkert, og vi kan ikke overføre. Eller det navn, man har opgivet på sin bank, stemmer ikke overens med den bank, man rammer. Det kan være, at nogen har Nordea, og der står Vestjysk Bank, så er der et eller andet galt, så får man en sms fra sig. Men ellers så registrerer vi. Og med det samme, så kommer man ind til sin tilknytningsside, der kan man tilknytte de forskellige medier. Og jeg plejer egentlig bare at banke dem alle sammen ind, men det kan man også sagtens sige, når man ejer platformen. Men en af de eneste nødvendige, det er Streamlabs og Twitch. Men jeg kan nu godt lide at have Discord tilknyttet også, så kan jeg logge ind med Discord, så behøver jeg ikke at bruge så lang tid på at logge ind. Og det fungerer sådan, at man skal lave sin konto først, og så knytte de her medier til, og så logge ind bagefter. Ellers så kan man ikke logge ind. Det er så egentlig opsætningsdelen, så det vil sige, når man har gjort de 2 øverste, så er man egentlig klar til at modtage diverse ting og sager på sin stream. Så får man sit link her. Og så herinde, så kan man egentlig begynde at tage imod betalinger allerede nu. Så hvis jeg egentlig opretter en bare på det her, nu skriver jeg bare YouTube her, og så trykker jeg send, så vil den allerede komme op med betalingsgatewayerne og det hele. Og hvis du nu sidder på en iPhone eller på et Apple-system, så vil der så komme Apple Pay også, men som man kender det, så er det jo kun i Safari. Og nu prøver jeg bare at lukke den her ned, fordi så hvis man går ind på donationer, så kan du se herinde, at så er der en anden, der har forsøgt her, en der hedder YouTube, der har forsøgt at give 30 kroner, og den afvender betaling. Det betyder, at personen er i betalingsvinduet, og hvis der nu står her, der er gået flere dage, jamen, så har man nok forladt betalingsvinduet, så har man aldrig betalt, og så kan man bare naturligvis trykke slet. Så er den væk. Og den kommer også automatisk op og siger, at før vi kan udbetale penge, så skal vi naturligvis have et registreringsnummer og kontonummer. Og så trykker du bare indstillinger. Så kommer du ind på bankoplysninger. Herinde, der skriver man sin bank, og sit registreringsnummer, det er typisk 4 cifre, og kontonummeret, kan jeg ikke lige huske, hvor mange cifre der er, men det er i hvert fald lidt længere. Og det er egentlig det eneste, der er obligatorisk. De resterende her er ikke obligatorisk. Det er fordi, at det er heller ikke nogen hemmelighed, at TPBR kigger også ud af mod det internationale, og der vil det blive nødvendigt med et IBAN-nummer. Men så længe man er i Danmark og bruger det nu, så er det her ikke, så er der ikke mere ved det end de 3 her. Og i teorien, så bruges banknavnet bare til at tjekke, at vi rammer den rigtige bank. For hvis vi kun har de her 2 numre, så kan vi egentlig, hvis man har skrevet forkert, sende til en forkert konto. Så det er ret vigtigt, at man lige tjekker, at det bliver sendt til en rigtig konto. Det vil vi i hvert fald værdsætte, fordi det skaber mindre ballade. Og det er egentlig eget ansvar, at de her, de er korrekt oplyst. Men når det så er done, så skriver man sin adgangskode hernede, og så trykker man ellers bare opdatere. Og når det er gjort, så ligger det så i vores ende, så at vi kan udbetale pengene. Og ellers så har man så ellers alle de andre ting, man kan oplyse. Man kan altid fjerne nogle af sine oplysninger, eller ændre det. Vi spærrer ingenting, eller noget som helst. Det står egentlig frit for. Og hvis man ikke gider at være her mere, jamen så kan man også slette sin konto. Så der er ikke noget der. Og hvis der er nogle spørgsmål, så har vi også en Discord. Så hopper man bare ind på Discorden. Der sidder vi i hvert fald et par folk, der kan svare. Og vi kan også hjælpe med at sætte det op. Eller whatever man nu kunne tænke sig. Der er også en løsning til de folk, der nu bruger Stream Elements, men gerne vil bruge TPBR, fordi det er nemt. Der kan man godt, hvis man nu tager vi lige at gå ind her i testmode, så åbner vi linken her. Nu er vi så i gang igen. Så åbner vi lige Streamlabs og går i dashboard. Og når vi er på dashboardet her, så tager vi alertbox. Så launcher vi den her. Det er det vindue der, når man modtager en donation. Green screenen til det. Og så tager vi bare lige her, så skriver vi YouTube, og så skriver vi bare Hello World, send donation. Så kommer der her, at det her det er en testbetaling. Og så trykker vi gennemføre her. Så kan vi se her. Her har vi så donationen. Her kan man, hvis man er vild med TPBR, tage det her link, og så sætte det ind i sit Streamlabs. Det vil sige, at man bruger egentlig Stream Elements. Man bruger egentlig Stream Elements til at streame, men ens donationssystem kører så igennem Streamlabs. Så bruger man egentlig deres tip history og deres alertbox.
og det er så sådan, det vil fungere. Så kan man bruge TipeeBear med Stream Elements, men vi ser frem til, at vi ligesom får en API-adgang til Stream Elements. Og vi giver naturligvis support til de folk, der har brug for det. Og en ting, der lige er værd at nævne, er jeg ikke inde her, eller fik jeg logget ud? Ja. Når man kigger herinde, så kommer der nogle statusbeskeder over. Og dem kan man se, hvad det betyder under brugerbetingelser. Så scroller man ned her, så står der her, hvad de forskellige betyder. Og den røde, som jeg forklarede tidligere, det er simpelthen, at betalingsprocessen den er oprettet og afventer forbrugeren færdiggør sin proces. Hvis man sletter sin transaktion her, så risikerer man selvfølgelig, hvis man gør det for tidligt, at den person, der er i gang med at prøve at overføre penge, han ikke går igennem. Så der skal man selvfølgelig lade være at pille ved de her ting, medmindre at det er yderst nødvendigt. Ikke udbetalt, det betyder, at når man har modtaget betalingen, så har TipeeBear jo egentlig modtaget dem. Og så betyder det her egentlig, at det ikke er udbetalt til dig som streamer. Og så ved du, at det er noget, du kan hæve. Og det betyder egentlig, at betalingsprocessen den er færdig, og at den står på TipeeBears konto. Det vil sige, at vi har fået pengene fra seeren, og den kan du så anmode om at få udbetalt. Og hvis der står her, at den er under udbetaling, så er det fordi, du har anmodet om at få den udbetalt. Og så venter du egentlig bare på, at vi behandler den, og så sender de her penge ud af huset. Her kan man ikke slette den. Når den er udbetalt, så betyder det naturligvis, så har du fået pengene. Så venter du kun på, at bankerne overfører pengene fra TipeeBear til den bankkonto, vi har sendt til. Så når der står udbetalt, så har TipeeBear ikke mere med pengene at gøre. Så er de sat til at blive sendt fra vores side af, så venter vi bare på bankerne. Og test er naturligvis det, vi lige har gjort. Det er bare en test, og det kan man slet frit tilgængeligt, som man har lyst. Skal bare huske, når man så sletter dem her, så skal man stadig huske, de ligger inde på en streamkonto stadigvæk, så de vil ligge herinde på Tip History. Og se her, der ligger den. Der skal man så lige huske, hvis man går op i det, at det er synkroniseret, så lige slette dem herinde også. Ja. Det tror jeg i grove træk er det, der er at fortælle om TipeeBear. Og så håber vi bare på, at I vil tage rigtig godt imod det, og vil støtte den danske innovation og iværksætteri. Det har været en lang vej. Startede tilbage i Handelsgymnasiet sammen med kammerat, der hedder Nick Witz, og det var en ret amatørløsning, der kom dengang, men flere og flere kom til. Det gik ret hurtigt fra de 10 til de 100 til 500 til, så var jeg på 2500, og så begyndte der at køre rigtig mange penge hjem, og nu har vi så udviklet lidt mere på det, sådan at det kan blive endnu bedre. Så vidt vi selv ved, så er det den første platform i verden, der kan tage MobilePay, og en af de første 5, der tillader den her form for betalinger, i hvert fald i Europa. Så det er spændende. Der er ikke noget hold i påstandene. Det er umiddelbart bare fra de forskellige bankfolk og indsamlingsnævnet og betalingsgateways og så videre, hvad man har snakket med, hvad de kender til. Det har været en super svær rejse at komme igennem, også fordi at det er rigtig svært at snakke med bankindustrien og de her ting, når der er ikke så mange, der forstår hele streamingindustrien. De er ikke helt med på beatet, når det kommer til at man ligesom kan leve af at sidde på en streamingplatform og vise sin dagligdag. Så det har været svært at få nogen til at forstå, men nu er vi her. Godkendelserne er her, og det hele kører legalt og lovligt det hele. Så benyt jer af det. Hvis der er nogle spørgsmål, skriv eller ring, eller gør et eller andet, gå på Discord. Vi sidder klar til at hjælpe, hvis der skulle være noget. Det var den lange ventede tutorial på TipeeBear, og vi håber naturligvis på udvidelse, så kan det være, at vi laver en ny. Men ellers tak for denne gang, og det kan være, at vi ses en anden gang, når vi laver noget fancy. Hej hej!